Jamen, jeg tror, vi siger god formiddag og begiver os om på den anden side af jorden, hvor at vores solen altid skinner. Især når vi har vinter herhjemme, så er det jo altså fantastisk at drømme sig lidt om der, hvor at det er solskin. Og det er det i hvert fald på de billeder, jeg har taget med til i dag, de fleste af dem. Jeg har det enkelt lidt med regnvejr på, for det kan da også godt være, at I lige får et par dråber, når jeg er på den anden side af jorden på New Zealand derovre. Men rigtig hjertelig velkommen i hvert fald. Jeg hedder Per. Og jeg er en af en 6-7 mand, der står over på stand 101 i dag og taler blandt andet om New Zealand, taler også om Australien og USA og resten af verden. Vi har en 30-40-50 lande efterhånden med i vores brochure derovre, så der er I meget velkomne bagefter. Jeg plejer at have 2 timer til at snakke om New Zealand. Jeg har en halv time i dag, så jeg taler måske lidt hurtigere, end jeg plejer, men så kommer over og få den her lidt mere detaljeret gennemgang eller spørgsmålene bagefter derovre. Det er I meget velkomne til i hvert fald. Vi kommer fra Rigskov Travel Partner. Vi har jo hovedsæde i det gode Randers. Vi startede i Aarhus forstaden Rigskov, men nu er det altså Randers, der de fleste af kollegerne sidder i, men som sagt, den 6-7 af os, vi er blevet københavnere, sidder lige inde ved Stor Kongensgade, inde ved Amalienborg Nyhavn derinde. Så hvis I er på de kanter, så er man også altid velkommen ind forbi til en lille snak om de rejseplaner, I måtte have. Men det, jeg vil tage lidt med igennem her til formiddag, det er New Zealand, sådan på egen hånd har vi valgt at kalde det. Det vil sige, det kan være i bil, det kan være i autocamper. Det kan være på cykel, det kan være til fods, man kan også sejle en del af New Zealand rundt. Så egentlig alle de måder, man kan komme rundt på nær den der måde med dansk rejseleder, som vi også gør det i. Vi havde 2 rejser sidste år med dansk rejseleder i New Zealand. Vi har 5 rejser i år med dansk rejseleder i New Zealand, så det er en kæmpe vækst, vi ser der også. Og som vi snakkede om, nogle af os lige inden vi startede her, at de billeder og de oplevelser, jeg har taget med til jer i dag, det er de samme, vi får, om I rejser alene i bil, eller om I rejser med dansk rejseleder. 80-90% af programmet er det samme i hvert fald. Så der er masser af inspiration at hente, forhåbentlig for jer alle sammen. Og ved I med dansk rejseleder, så kan vi altså sagtens klare det. Så kommer I bare over for snakken, og det specifikke katalog, der handler om det, over på standen derovre. Jeg har bare lige til at starte med her taget sådan lidt af de der hyggelige billeder, jeg selv drømmer mig tilbage til New Zealand, når jeg ser det. Det er solopgang ned til venstre, det er solnedgang op til venstre herop. Det er til højre, der er det de her Hobbiter, Ringenes Herre-filmerne, der jo altså er fra New Zealand, og de er fra New Zealand. Der er brugt computer til at gøre det hele lidt højere, og der står heller ikke sådan vulkanske lava op af vulkanerne hele tiden dernede. Det er computerne, der har gjort det, men det er New Zealand, I ser, når I ser Ringenes Herre. Og så er det lidt pusenøje, lidt dyreliv, jeg vil snakke lidt mere om, og så er det mad. Det er kammuslinger. Det er måske lidt tidligere om morgenen at tale om grillmad, men maden er altså god i New Zealand, og det er bare at gå ud og plukke et dusin af dem om dagen, må I tage. Det er gratis, hvis man altså kan finde dem derude, og et par ører og så videre, må man også gerne tage. Man må ikke bare lige plukke et forår og begynde at grille det. Der er en landmand, der ejer det. Men altså, hvad I finder i havet, det er bare at kaste til ud af det i hvert fald. Vi har de sådan lokale kontakter derude. Vi har de her små hemmeligheder, vi har fundet frem, som vi også sagtens kan klare. Vi har en guide op til venstre, han er Douglas. Ikke at man skal tage rundt med ham måske, men han er virkelig en fantastisk fyr. Han har bedsteforældre fra Norge af. Han har arbejdet 40 år ude i skovene deroppe. Det er en ravklump, han står her. Tager jeg med rundt på en heldags vandretur, fortæller jeg om guldgraverne, om maorierne, om kulturen derude, viser de her rav og guld og mineraler, halvædelsten og hvad han ellers har med i sin rygsæk herude. Han har et par gode sandwich med i rygsækken også, og så sætter man sig i skovbunden og lytter til fuglene. Han kender fuglene og spiser sin frokost og bruger en halv dag med sådan en guide. Det er sådan en oplevelse, der dykker lige en snært under overfladen, og hvis man bare rejser efter de gængse kataloger derude. Vi har også en god kontakt, der hedder Gillian til højre her. Hun er lokal politiker. Hun driver et lille bed and breakfast, det der er lige over hende på billedet. Der er 2 værelser. Hun byder indenfor, når vi rejser rundt med dansk rejseleder. Der kommer vi 20 mand ind i hendes lille stue, så der har de skubbet sofaerne væk, sat lidt spisebord op og byder på frokost og har verdens bedste dessert. Den her pavlova, New Zealandernes nationaldessert, sådan med ringsbund. Jeg har spist hos hende 5-6 gange, og det er ikke lykkedes mig at få opskriften endnu. Og jeg kæmper for det endnu, og jeg giver ikke op. Den er god. Og så ellers har jeg bare lige taget lidt billeder med de her lidt særlige overnatningssteder, også på vores rundrejser, og hvis jeg rejser alene, kan man bo i små hytter, hister her, så det ikke bare er standard hoteller, vi taler om. Men bør også ligge et besøg i Christchurch, det billede nede i bunden. Der var jo et kæmpemæssigt jordskælv derude, da vi var derude med en gruppe for en 4-5 år siden efterhånden, men
byen er kommet rigtig langt siden, så har man hørt om det her jordskælv, skal man altså ikke holde sig væk. Det er en kæmpemæssig oplevelse at komme ind og se, hvor meget energi der er, hvor meget initiativ der bruges til at få den her by op og køre igen. Så tag ind og læg lidt penge for en kop kaffe eller spis en måltid mad, så er I med til at få byen i omdrejninger igen. Men det katalog, som en del af jer sidder med, sådan er struktureret lidt efter, det er, at vi har tre typer kørselture, hvis man tænker bil og hoteller eller moteller eller lodges, altså man bilmuligheden. Til venstre, det er den, hvad kan man sige, asfalterede vej, det er hovedoplevelserne, der venter der. Masser af sightseeing og guidede ture har vi inkluderet i de her forslag, vi har der. I midten, det er dem, der virkelig skal forkæles ud over alle grænser. New Zealand har jo nogle af verdens bedste overnatningssteder. Ikke bare overnatning, men altså service, måltider, beliggenhed, alt går op i en højere enhed der. Måske på stylter op i regnskoven, som billedet i midten her. Og så har vi til højre turene, hvis man vil lidt væk fra asfaltvejen. Det er hver anden dag, hver tredje dag i sådan et program, at man virkelig kommer ud og bruger firehjulstrækket, klatrer ind over bjergene, kommer væk derfra, hvor mange af de andre rejsende, de ellers kommer hen. Og fordi man kan komme derud, væk fra asfaltvejen, så kan man også bo nogle lidt mindre steder. Så det er også de her lidt mere charmerende omdannede landbrug måske, eller små gamle postgård eller telegrafstationer ude midt i ingenting, der er bygget en 3-4 værelser, og der er et værtspar, der byder velkommen. Så det er sådan lidt forskellende, men når det er sagt, så alt i vores kataloger, det er altså, jeg vender tilbage til den her, alt i vores kataloger, det er inspiration. Det er vores forslag til et godt indtryk af New Zealand. Vores bestseller, det er en 3-ugers tur fra nord til syd. Den kan også gøres fra syd til nord. Den kan gøres lige nøjagtigt, som I har lyst. Har I 4 dage mere, så lægger vi dem ind et par steder, som vi synes, eller I har lyst til at opleve. Har I kun 18 dage, jamen så piller vi bare et par nætter fra. Vil I ikke med på de her 4, 5, 6, 7 guidede ture og oplevelser, så piller vi dem fra. Alt er simpelthen bare sådan et lille puslespil, vi har lagt. Hver oplevelse, hver overnatning har et lille prismærke. Vil I vælge den fra, jamen så bliver rejsen lidt billigere. Vil I lægge et par ekstra nætter til, eller oplevelser med vores guidede kontakter derude, eller hvad det kan være, så stiger prisen lidt. Så det er sådan et godt forslag, som man kan gøre det. Men alle, der rejser på egen hånd, har egne drømme og ønsker, så vi tager altså oftest udgangspunkt i jeres drømme, og ikke så meget, hvad vi synes er en god idé. Det er det, vi kan skrive i kataloget, men så siger I bare til. Det er vores nye fine slogan, at det er vores passion at lave jeres rejse. Så tag det her, hvis I tænker, at vi er berejste, og vi ved, hvad vi taler om. Det gør vi bestemt. Men har I lige lyst til 2 dage mere hist eller pist, eller hvad det kan være, så er det altså jeres rejse, skal ud på. Så må I love mig, at I ikke bare tager katalogprodukter, men tager og fortæller os om, hvad det er, I har brug for. Så laver vi jeres tur. Det, jeg har med til jer i dag, sådan en lille løst flyer inde i katalogerne, de fleste af jer har, det er messetilbudene. Teksten er lidt utydelig herude, men vi har altså været ude i god tid her i sommeren, forsommeren. Vi har købt 5 afgange, 5 datoer fra København af med verdens næstbedste flyselskab. Det er lige kort til igen, Singapore Airlines. Det er nogle flybilletter, som sagt, vi har købt og betalt. Dengang de kostede 9.000 kroner for en returbillet. Nu koster de 12-13.000 kroner for en returbillet. Så kan I rejse på de 5 dage, så har vi pladserne til jer. 3-5.000 kroner billigere, end hvis I rejser dagen efter. Så skal vi ind og handle på det frie marked, han har sagt, på de priser, der er i dag. Så sig endelig til, det er ture, der ligger på lige nøjagtigt 23 dage i New Zealand. Så rejser man hjem igen direkte til København. Og det passer altså med sådan en 3-ugers tur her, plus lige et par nætter at starte på, inden man giver sig ud i bil og oplever landet. Det er 23 dage. Det er derfor, vi har tænkt i lige nøjagtigt det tal her. 21 dage hænger rigtig godt sammen med at se landet. Og ja, så synes vi, at når nu man lander lige før midnat i Auckland i nord, så kunne det da være rart lige at have et par dage på langs, hvor man lige vender sig til tidsforskellen og får orienteret sig lidt, inden man henter sin bil og begiver sig på opdagelse. Så det er udgangspunktet der. Men udover vores bestseller, så har vi de her temature, som nævnt. En, der handler lidt mere om Ringenes Herre, hvor man er ude og besøge en del af de steder, der er brugt til at optage filmene og se, hvad der er tilbage. Der er Hobbitlandsbyen stadig, men alt andet er nu fjernet efter, de har optaget filmene derude. Vi har de her forkælelses- og livsnyderture, hvor man får nogle forrygende middage og bor på nogle af landets absolut bedste steder. Vi har turene, hvor man kører i firehjulstrækker, og ellers så ja, har vi alt andet også derude. Så tag og bland det lidt måske. Man kan også sagtens have en firehjulstrækker på Sydøen og køre på bed and breakfast, moteller i almindelig bil på Nordøen. Man kan have en camper på Nordøen og køre i bilen på Sydøen, eller lige hvad I har lyst til. Så sig endelig til.
Men camperne har vi altså også fra 2 personer op til 6 personer. Det er sådan den her gængse størrelse. Alle de modeller, jeg har taget med her, det er altså med bad og toilet og køkken og fuld dobbeltseng og hvad ved jeg, den komfortable rejse. Vi har også dem, hvor der er sparet meget på pladsen, hvor man sover om i bagagerummet, men vi er bedst til dem, hvor vi ved, at I får et produkt, som I kan bruge naturen også, og ikke skal ind på campingpladser hver aften. Måske tage en nat eller to herude. I har strøm til 2-3 dage, så det er fantastisk natur, og det er optimalt at opleve den fra autocamperen af os her. Men der, hvor de fleste starter, det er Auckland. Det er hovedbyen på Nordøen i hvert fald, kan man vel sige. Det er den største by, 1 million indbyggere cirka. Sådan en velkendt by egentlig at starte i, eller slutte, hvis I vender den om. Bestemt er det også en mulighed. Og det er en by, jeg godt kan lide netop lige at starte ud med. Det er sådan noget, der ikke er alt for fremmed. Det er naturen, I er kommet for. Den får I ikke i Auckland, men den kommer dagen efter. Så et godt sådan blidt startoplevelse måske. Skal der lidt action på, jamen så kan I da tage og vandre rundt på deres udendørs platform heroppe i Sky Tower. 180 meter over havets overflade. Jeg ved ikke lige, hvorfor man skulle gøre det. Jeg nyder ofte at stå og kigge ud bare vinduerne og få tilstrækkeligt sug i maven af det i hvert fald. Men et godt sted måske at orientere sig lidt over byen i det her højhus her, eller tårn. Og så drejer restauranten rundt, så man kan sidde og nyde en god middag, og så får man set det hele på en times tid. Så har den kørt støt og roligt rundt, så det er nu også et godt sted at starte måske. En del af vores ture bruger de næste par dage nord for Auckland, helt op på den nordlige spids, op i det, der hedder Bay of Islands. Det er sådan et, som I kan se til venstre, sådan et skærgårdslignende stemning, der er deroppe. Masser af små fine strande, små fine øer. Rejser i november og december, så får I de her røde blomster fra deres juletræer, eller Puhutu Kawa, det hedder træerne derude. Ikke juletræ, fordi man hænger julepynt på, men fordi de blomstrer i november og december sådan og signalerer, at nu er det ved at være jul. Dem får I ikke i januar og frem efter. Men I får til gengæld verdens friskeste fish and chips, og så skal man kaste sig ud i sådan en fedtet omgang mad her, så skal det da der, hvor man kan se, at fiskebåden den ligger 5 meter fra der, hvor man spiser det. Så er det altså noget af det friskeste, man får. Det er nord for Auckland, der kan se sådan her ud. Lige syd for Auckland, der er vi kommet over sydøst, der er vi kommet over på Coromandel-halvøen. Det er den lille halvø, som mange af de mennesker, der bor i Auckland, de nyder at tage ud. Det tager 1,5 time at køre derud. Der har man måske et lille sommerhus. Dem, der har de små sommerhuse med de rigtig flotte udsigter over havet, de betaler meget for deres sommerhuse. Dem, der vender væk fra havet, der er det bestemt muligt at få et lille sommerhus der, hvis man har et gennemsnitligt job ind i Auckland. Men det er den her bregneskov, det er her, hvor Douglas, ham manden med ravklumpen, han arbejder ude i de her 30-40 år, har han levet ude. Han har et rigtig, rigtig fint hus på bjergsiden, så han lever ikke ude i skov, men han lever omkring sin skov, eller med sin skov, om man vil. Han kæmper for, at de her store olieselskaber og træfældningsselskaber, mineselskaber, at de ikke går ind og ødelægger naturen. Og han kæmper en brav kamp, og det er faktisk lykkedes dem indtil nu. En time syd for at komme igennem Waihee, som er en stor mineby, hvor man kan få kontrasten, hvor byen er fuldstændig smadret, fordi der er en kæmpe, kæmpe guldmine, der har hulet byen ud. Men det er der altså ikke på Coromandel-halvøen endnu i hvert fald. Så et par dage derude, det er en rigtig, rigtig fin start også. Det er noget af den natur, jeg forbinder allermest med New Zealand. Den bliver større, den bliver bedre, det lover jeg nede på Sydøen. Men når man har rejst i 24 timer, og man har glædet sig et halvt år til at komme til New Zealand, så de her bregneskove, 800-900 meter høje bjerge, man kommer til, det er noget af det, man husker. For det er altså den første af den rigtige natur. Og så bliver det bare bedre og bedre og bedre for hver dag. Coromandel-halvøen, det er også de her kendte klippehuler. Det er Hot Water Beach, den varme strand op til højre. Og så har jeg fundet en lille vulkan til jer. Det tager et kvarter at bestige Mount Paku, så står man på toppen af et vulkan. Det er altså lynhurtigt. Det er en af de mest tilgængelige vulkaner, jeg nogensinde har stået på toppen af. I kan da sætte bilen herop, 2/3 op, og så tager det måske 5 minutter. Så kan I se, hvem der kommer først. Så det er en tilgængelig natur. Så det er vindistrikt, der jeg har sat lidt kort ind på en del af mine billeder op til højre, så I kan fornemme cirka, hvor vi er henne i landet. Vindistrikten er der en 5-6 af, men det første, I kommer igennem, hvis I starter i nord, det ligger her omkring Rotorua, eller Bay of Plenty hedder bugtområdet heroppe, hvor den røde prikke markerer. Der er det altså bare at gå ind og få en god prøvesmagning eller to. Kører I rundt i bil, er I til rigtig meget, rigtig god vin, jamen så synes jeg da, at vi skal lægge en overnatning ind på en af de vingårde her, så kan I smage lidt mere, og først skal bekymre jer om at køre videre næste formiddag. For den smager godt derude. Den newzealandske hvidvin, det er verdens bedste efter min mening, og den koster lige nøjagtigt det samme i Netto, som den koster i New Zealand, så I kan finde favoritterne herhjemme, og så kan I prøve lidt mere af det derude. Men de får nogle gode tilskud, når de eksporterer deres vin, så det er til vores fordel også, der handler i Netto og andre danske supermarkeder. Det var ikke sådan en product placement for Netto.
Det var bare der. De koster 55 kroner, ved jeg nogle af dem i hvert fald. Rotorua, det er termiske aktivitet. Det her maorierne bor. Det var her, at de flyttede til. De kom fra Polynesien, Stillehavet af. Der er varmt året rundt. Det er der ikke på New Zealand året rundt. Så når der nu er et sted, hvor at det koger, bobler for undergrunden, hvor at søerne og de her kogende mudderpøle er en 50-60 grader varme, jamen så er det smart at bosætte sig deromkring. Så når det bliver lidt koldt om vinteren, jamen så er det bare at kravle ud af sin hytte, og så er der faktisk 50 grader varmt vand, man kan bruge som sådan en form for fjernvarme, eller hvad man kan kalde det. Tilberede sin mad i, man kan blødgøre sin siv, som man brugte til at flette fiskene af og væve af osv. Så det var et rigtig, rigtig godt sted for dem at bruge. Der er også masser af mytiske fortællinger med, hvorfor det lige nøjagtigt var Rotorua af maorierne bosat. Så der er masser af indfødt befolkning, hvis man må kalde dem det, og så termisk aktivitet. Det er taget med et helt almindeligt kamera, det her billede. Det kræver ingen evner bare at trykke på knappen på sådan et standardkamera, som jeg rejser med, og så ser det sådan her ud i New Zealand. Der er ikke nogen computer, der har været med over der. Det er igen 50, 60, 70 grader varmt, hvis I skulle få lyst til at tage en dukker der. Det må I love mig, I ikke får lyst til, for det er der ikke nogen af os, der synes om, når det er så varmt. Men det, jeg elsker med New Zealand, det er, at det er tilgængeligt. Der er ikke nogen store advarselsskilte. I kan stå lige nøjagtigt, hvor jeg står her på kanten. I kan også, hvis I har lyst til lige at stikke store tårn ned i, lad være med det. I kan også stå 5-10 meter væk, men New Zealand er jeres. Man forventer, at når I har rejst så langt, så har I en respekt for, når det koger fra vandet, så er der nok et tegn på, at det er et sted, man skal holde sig fra. Har det været i USA, så har der helt sikkert været nogle høje hegn og advarselsskilte 20 meter væk, og så er I slet ikke kommet så tæt på. Men New Zealand, det er jeres. Det er bare at begive sig derud. Det synes jeg er fantastisk. Djævelens bad hedder den her grønne bassin her. Det er nok til, at jeg ikke får lyst til at komme nærmere den i hvert fald. Så når I ser det lille skilt med Djævelens bad, så, ja, så er I kommet tæt nok på. Og så er det som sagt maorierne, der optræder og synger og danser for jer, når man er omkring Rotorua. De synger rigtig, rigtig flot. De danser rigtig flot. Det er en meget, meget underholdende aften at tage ind til sådan et maori-aftenshow. Kvinderne til venstre, de laver deres poi-dans. Det er sådan en vatkugle, som de svinger i rytmiske bevægelser. Det var godt, når man skulle væve og arbejde med hænderne, have nogle smidige håndled. Mændene brugte den også, for de skulle kæmpe med køller nogle gange. Der var det også godt at have nogle stærke, smidige håndled. Og så mændene laver deres hakkedans, det er deres krigsdans. Det var den, hvor man måske fik skræmt fjenderne væk, når de kom lidt for tæt på. Hvis ikke det virkede med at se ud, som de gør her, trampe, råbe, række tunge ud, tatovere sig, se så farligt ud, som man nu kunne. Hvis ikke det virkede, jamen så måtte man altså finde køller og spyd frem og afgøre det på den måde. Men kunne man skræmme fjenden væk, før det kostede menneskeliv, så var det nu engang meget smart for begge stammer egentlig. Jeg ved ikke, om det fungerede. Det fungerer i hvert fald for mig, når jeg står og ser dem der. Så skal jeg ikke meget tættere på i hvert fald. Og så er det ellers det centrale Norge. Vi er igen i Ringenes Herre, stederne i hvert fald. Tongariro Nationalparken, tre vulkaner. Det tager en dag at gå herop, eller det tager et par timer, og så tilsvarende et par timer at komme ned på den anden side. Så det er en dags vandretur. Tongariro Crossing, den mest kendte af vandreturene deroppe. Pragtfuld oplevelse. Det syrer lidt i benene, når man skal ned de her næste par timer, når man er kommet op i 12-1500 meters højde, men det er bestemt hele oplevelsen værd. Og så kommer vi til Wellington. Wellington er sådan den lidt oversete hovedstad, som det rent faktisk er, men en lille by, 300-400.000 indbyggere, 200-300.000, hvis man bare tager centrum. Men de fleste tager der til for at sejle med færgen videre til Sydøen, eller flyve til Sydøen. Færgen ligger lige her nede i havnen, og det er Sydøen, I kan skimte ude i disen herude. Men det er en rigtig, rigtig fin by faktisk. Så skulle I have et par dage, og lære en storby at kende, jamen så er Wellington et rigtig godt bud. Det blev den nye sådan gastronomiby, også det her mikrobryggerierne er rykket ind, de små gode caféer, de små sådan designer, der har nogle kvalitets- og ikke kvantitetsproduktioner. Så det er sådan et sted, hvor man lige et par dage bliver lidt ekstra forkælet måske, inden man begiver sig ud i naturen igen, sådan der cirka midtvejs på rejsen. Så jeg er rigtig, rigtig, rigtig glad for Wellington faktisk. De har verdens mest imponerende museum til Papa, det jeg har med til højre her. 6 etager. Det tager jeg et par dage at komme igennem. Tag og brug et par timer på det vigtigste måske. Der er gratis rundvisninger derinde hver time. Så bare gå ind og stille jer i kø, og så tager de jer med rundt på de vigtigste dele på et par timer. Man kan opleve et jordskælv derinde blandt andet. Det er ret smart en gang i timen. Det er sådan noget, man ved, der kommer, når man er der. Og så er der parlamentet nede i bunden her. Det er også et fint bygning at gå lidt på opdagelse i. De har den her 1970'er beton. Bikuben er øgenavnet for den. Det er kontorerne, og så er der de her store mødesale i den her godt og vel 100 år gamle pæne del af parlamentet, om man må sige det. Det er i hvert fald min helt personlige holdning. Men glæder jeg lidt til Wellington. Og så glæder jeg til at komme væk fra Wellington. Ikke fordi jeg forlader den, men fordi så er det Sydø, og det er det allerbedste ved New Zealand. Naturmæssigt i hvert fald, der venter jeg der. I sejler
Hvis I sejler en 3-timers tur fra Wellington ind til Picton, det er billedet op til venstre her, det er den lille havneby, som de fleste igen forlader færgen, kører videre. Det behøves I ikke, for solen skinner i Picton stort set altid. Det er landets højeste solstatistik, man finder i Picton. Det bliver sådan et populært sted, når man trækker sig tilbage efter et langt arbejdsliv. Så køber man et lille hus med udsigt over nationalparker og fjorden herude. Og det er jo altså en af landets bedste udsigter, og det er som sagt en af landets mest solrige områder. Så glæd jer til Picton, og tag igen gerne en halv eller en hel dag. Eller nyd i hvert fald en god frokost ned i havnen, inden I kører videre. Det passer med, at færgen ligger til, når man er blevet der sulten. Og så er der en god hovedgade med 8-10 gode spisesteder. Så Picton, eller den nordlige del af Sydøen, det er også her, man har Abel Tasman Parken. Der har jeg bare taget et enkelt lille kajakbillede fra. En park, der er tilgængelig netop fra vandsiden af. Man kan vandre derind, man kan sejle derind i kajakker. Man kan tage nogle vandtaxaer og sætte en af ved stranden. Så vandrer man en halv eller en hel dag, eller 3 eller 4 dage, hvad man har lyst til. Eller en time, så kommer vandtaxaen igen og sejler en tilbage. Så igen, naturen er tilgængelig, og jeg er ikke en af dem, der er fortaler for, at man skal vandre i dagvis med store rygsække og store snavsede støvler. Det kan man gøre, men landet er simpelthen bare at leje en kajak en time, og så er I derude, og så en time, så er I tilbage igen. Så uanset alder og fysisk aktivitetsevner og niveau osv., så er det altså jeres land, og naturen er der. En del tager forbi Kaikoura på østkysten af Sydøen. Det er her, at man tager ned for at se kaskelotter. Det er her, man tager ned for at se delfiner og sæler. Sælerne ligger alle steder langs med bugten, så dem er der garanti for. Jeg vil sige, jeg har også på mine ture 100% held, hedder det måske nok, med at jeg både har spottet kaskelotter og delfiner. De er der på sådan en 90-92% af afgangene, der ser man kaskelotterne. Ellers får man pengene tilbage og får lov at sejle med næste eftermiddag, eller hvornår det er muligt. Men det er en dejlig, dejlig lille by, fordi der er det her marinliv bestemt, og også fordi der er det her marinliv her. Det er en crayfish, en klippehummer, hedder den derude, og den smager som en hummer. Det er en hummer, den mangler bare den store klo, men den smager nøjagtigt lige så godt. Så kig på noget fint marinliv, og så lov mig, at når I skal spise aftensmad, så smager I også på noget af det her gode, som havet har derude. Ordet kaikoura, det betyder at spise klippehummer. Kai betyder mad, koura, det er navnet på hummeren her. Så mad, hummer eller spis hummer. Så opfordringen givet videre til jer. Så er der Pers yndlingsrejse på Sydøen. En lang dag, hvor de fleste oftest forlader kysten herop, nord eller øst eller vest. Men så kører man i hvert fald sydpå og ned til alperne, der venter hernede. Så den relativt lange dag fra nord til syd, eller fra syd til nord, om man vil, der sker alt den dag. Alt det bedste af New Zealand's natur. Det er bouillon-terning af New Zealand's oplevelser, når de er allerbedst. Det er den dag, man bevæger sig ned til alperne. Det kan være, at I starter om morgenen kl. 6-7 stykker. Der kan jeg godt komme tidligt op, når jeg er i New Zealand. Med at se valer ude ved kysten, så kører I ind over Canterbury Plains, det store landdistrikt. Masser af kvæg er der. I kan skimme alperne derude i horisonten, og så kommer I bare tættere og tættere på. Farverne skifter sig til de her lidt mere mørkere, dybrøde farver, brunlige farver. Og så lander I vupti lige inde ved landets højeste bjerge, 3-4 km højde, de her store smeltevandsøer, de her turkisfarvede smeltevandsøer, sælges de på. Der skal man have et godt kamera for at fange de turkise farver, de dage, jeg har været derude. Men i hvert fald er det flot og blåt. Det er det bestemt, og det er isnende koldt også. Så det er simpelthen fra kyst til bjerg, om man vil. Og det er de her 3-4 km høje bjerge, der venter der. Står jeg lige så tidligt op, som jeg godt kan lide, som sagt, der hvor solen står op, jamen, så kan man altså også se det helt lidt op fra. En times tid er man oppe i luften i sådan en luftballon her, og så kommer man ned og starter med lidt champagne, og så lidt god morgenmad, og så er det ellers den bedste start på dagen, der findes der. Og så kan man begive sig lidt ud i landskabet derefter. Lindispasset, det er her, hvor at jeg ofte tager det her billede med for at forsøge at overbevise jer om, at naturen den er tilgængelig. Jeg har rullet vinduet ned i den bil, jeg kører i, og jeg er vupti, jeg er lige der. Jeg har ikke vandret i dagvis. Jeg har vandret måske 2-3 meter fra parkeringspladsen, der ligger lige ved siden af. For I må love mig, at I ikke holder alt for stille på vejen og tager billeder. Kør lige ind til siden, for der kommer en bil lige om 10 minutter. Det er hovedvejen på Sydøen, og det var 10 minutter, før den næste bil kommer, så der er god plads dernede. Og det er hovedvejen på Sydøen fra Queenstown til Christchurch, vi er oppe i her. Vi er i Lindispasset, en kilometers højde er jeg over havets overflade her. Mit billede er taget i april, starten af maj måned, så det er blevet sådan lidt sen efterår. Den første sne er begyndt at falde. De kører jo omvendte årstider, end vi gør. Om sommeren er der pragtfuldt flot med blomster, sådan ukrudtsblomster, vilde blomster i alverdens farver. Der går en del hjortedyr deroppe også. Så igen, naturen er tilgængelig. Det er bare at
at begive sig deroppe i bil eller camper, eller hvordan man har lyst til. Og det passer meget godt med trafikken deroppe også, at det sådan er et godt gennemsnitligt billede af, hvordan en dag ser ud deroppe. Så begive jer ud i den. Skal man giftes? Det ved jeg ikke, om man skal. Men så har jeg fundet et sted til jer i hvert fald. Lige her på kanten af Ternau, der ligger et lille hvidt kapel, og der er ikke nogen altertavle eller noget. Der er panoramaudsigt hele vejen rundt, og jeg skal i hvert fald invitere en med derned en dag, og vi er blevet gift en gang. Men gang nummer to, det er da helt sikkert der i hvert fald. Det er da pragtfuldt at have den udsigt her, som de to-tre andre billeder, de viser jer her. Vi kommer ned i det sydligste, de fleste kommer. Min prik, den mangler, men den er lige her, til Ternausøen. Og Fjordland Nationalparken op til venstre, det er der, vi er på vej op til nu, og det, eller ned til nu. Det er det sydligste, de fleste kommer, og det er noget af den allerstørste natur, der venter. Den ene dag, der skinner solen. Jeg er stået op ved igen tidligt, lige før solen kommer op over fjorden her. Næste dag, der ser det sådan her ud. Der skinner solen ikke. Dagen før så det sådan her ud. Mitre Peak, vi er samme sted. 1600 meter høj bjergstop, om man vil. Der er også skroner direkte 300-400 meter under fjorden. Næste dag, der har vi Mitre Peak her, så jeg har altså taget det lige nok det samme sted med en dags mellemrum. Jeg kan godt lide, at I kommer hjem med nogle flotte billeder, og naboen vil blive drønmisundelig, når I viser det billede her, men jeg lover jer, hvis det skulle være en af de dage her, så bliver I endnu mere imponeret af, hvad New Zealands natur den kan præstere. For det var lige nok en time, så har jeg gemt mit kamera væk, men så vælter det ned, og så de her 16 km fjord ud til det Tasmanske Hav, de buller ned med vandfald fra alle sider af på fjordskråningerne her. Tusindvis af vandfald vælter ned. Når solen skinner, jeps, det er flot, men der er altså to vandfald, der er permanente ude i fjorden. Vi kan lige skimte lidt fra dem her. Lady Bowen, skumbrus her, og så er der Stirling-vandfaldet herude. Det er de to, der er, når det er tørvejr, eller har et par dage siden, det har regnet i hvert fald. Men altså, som sagt, når man siger, der har i 2.000 vandfald. Så jeg vil sige, det er måske lidt den der win-win-oplevelse. Det er en flot dag, og det her er lige så flot en dag. Så glæd jeg til det, og jeg lovede, der var en enkelt regnvejrsbillede. Det er det her, der venter lige om lidt i hvert fald. Men når det er sagt, så er de her 3 ugers ture, vi meget oftest kører derude, der har jeg nok regntøjet frem, men stedet mellem 1 og 2 dage i gennemsnit på 3 uger. Der kan sagtens være 3-4 dage, der er overskyet, 7-8 dage måske, der er overskyet, men regntøjet, det kommer kun frem 2-3 dage i gennemsnit. Så har jeg ikke lovet for meget, men tag det med, så er det der, man sjældent har brug for det i hvert fald. Så sejler vi måske på fjorden. Når man er derude, så kan man lige så godt tage en god, fin sejltur. I hvert fald, man kan sejle i dagstimerne, sådan 2 timers ture. Det er en lidt hektisk oplevelse. Man kan også sejle ud om aftenen. Så sejler man kl. 5 inden fra havnen af. Så spiser man aftensmad ude i det Tasmanske Hav. Australien ligger 2.000 km heroppe bag os. Når man så har fået en god aftensmad, så kaster man anker ind i bugten herinde og ligger der og vugger i søvn om aftenen. Gode, sådan 2 eller 4 personers, simpelt indrettet, men gode, fine, små kahytter der. Og så er der lidt kajakker med, man kan lege næste morgen, eller låne næste morgen, det er gratis. Der er alle måltiderne med, der er en marinbiolog, der fortæller jer lidt derude. Og så lov mig at stoppe, når solen står op deroppe, for det er der delfinerne, pingvinerne og sælerne, de er meget aktive. Så det er altså simpelthen en forrygende oplevelse. 15-16 timer på fjorden, i stedet for 1,5-2 timer, som er dagsturene. Så den kan bestemt anbefales. Man betaler for den, selvfølgelig gør man det. Og den er ikke billig, men det er en af de oplevelser, jeg aldrig glemmer fra New Zealand. Det tør jeg godt at garantere. Så er vi kommet til Queenstown. Queenstown, det er kendt som den her actionbyen. Udover at have verdens bedste burgerbar, det har Queenstown rent faktisk, så har de altså også alt i natur. De har vintersport over i Remarkable, eller skisport, om man vil. Den sneen er begyndt at smelte derude, men her i juli, august, september måned, der står man på ski i de her par kilometer høje bjerge bag byen. Så det er især det, at byen lever. Når I kommer ud, de fleste af jer, når det er sommer i New Zealand, jamen så er der stadig gang i den, men der er knap så meget gang i den, som der er om vinteren derude. Så det er altså en rigtig, rigtig lækker by med bjerge overalt. Jeg har taget en kabinelift, en skilift op på toppen af et lille bjergtop, og står herfra og tager mit billede. Så igen, I kan vandre 2 timer op, så sparer I 100 kroner i liftbillet, eller I kan tage liften op, og så har I naturen overalt omkring. Så det er et skønt sted. Over på vestkysten, vi er på vej over mod den sidste del af mine billeder her over på vestkysten, der er en vej, der blev anlagt i 1995, blev den asfalteret og broen blev bygget her. Så det er altså kun de sidste 20 år, der sådan har været decideret masse turisme, man vil derovre. Så det er urskov, det mest oprindelige i New Zealand, I kommer igennem her. På vejen kan man da godt lige hoppe ud fra en bro, hvis man har lyst. En gang og mere end nok, skulle jeg hilse at sige.
Og ellers så kommer man over og glæder sig til ren rå vestkyst. Det er gletsjerne, det er regnskoven lige side om side. Gletsjerne er meget imponerende bestemt. Der findes to, Fox og Franz Josef, som I kan tage og vandre op imod. I kan ikke vandre nedefra op på gletsjerne lige pt. De kollapser ligesom resten af verdens gletsjer lidt for hurtigt lige nu. Så der er altså spadet af sikkerhedsmæssigt hensyn et stykke deroppe, men så kan man hoppe på en helikopter, og så kan man komme op på gletsjeren. Eller som sagt vandre to tredjedele deroppe. Det koster ikke noget at vandre deroppe af. Og så lige ved siden af, lige her, der har vi de her fugtige, mosbeklædte regnskov her. Bregneskov, eller mosbeklædte skov hedder det vel bare. Gå der ind, når mørket falder på. Det er en af de her gratis oplevelser, som jeg kun deler med jer. Og så Jyllandsposten, hvor jeg også kom til at trykke den i her over sommeren. Men derinde, der må I love mig, når det bliver mørkt her, at gå en tur ind. Sluk lommelygten. Det tager lige et halvt minuts tid, så øjnene vender sig til mørket. Og så er der millioner af små lysende stjerner omkring jer alle steder. Og det er ikke stjerner, det er sankthansorme. De her små larver med sådan en lille lysende rumpe, om man vil, der lyser op i sådan nogle meget skarpe, neonblå, neongrønne farver. Og det er ligesom at sidde under stjernerne og betragte dem. Og det, som sagt, tager 10 minutter fra, hvor vi bor dernede. Det er en gratis oplevelse 10 minutter efter, at I er ude igen. Det har været en forrygende aften på bare 20 minutter ud i New Zealand's Natur. Man kan også betale sig for det et par andre steder. Kom ind i hulerne, men igen, I kan altså også bare tage lommelygten med og slukke den. Så kan I få alle oplevelserne derude. Når vestkysten er oplevet, så er der nogle, der vælger at tage toget på tværs af bjergene over til Christchurch, hvor man kan flyve hjem fra. Dem, der starter i Christchurch, de kan vælge at hoppe på toget over bjergene til vestkysten, hente en bil og så køre derfra. Så det passer altså rigtig godt med, at man kan aflevere bil på den ene side, og på den anden side, der kan man hoppe på en flyvemaskine og flyve hjem eller lande fra. Så det er forrygende bundet sammen med de her 4-5 timers togture. Der findes to af dem på New Zealand, den transalpine, som er billedet her ind over bjergene. Det er absolut den flotteste togtur, som I måske nogensinde kommer på. Det er en af de flotteste, jeg har oplevet i verden i hvert fald. Men lige til sidst har jeg 3-4 billeder med de her alternative oplevelser, om man vil, end at køre rundt i bil eller autocamper. Cykelture, masser af dem. En halv dag, to dage, tre dage. Nogle steder transporterer de jeres bagage. Nogle steder får I lov at transportere den selv. Det er nogle rigtig, rigtig lækre steder. Det, der er smart, det er de her flade landskaber, hvor det er behageligt at cykle. Det er også de flade landskaber, hvor at der er mange, der har valgt at dyrke vin. Så når nu man har et vindistrikt, hvor man ikke må køre alt for meget og drikke alt for meget, jamen så leger der en cykel og begiver ud på vinshopping, om man vil. De ligger altså som perler på en snor, de her vingårde. Så med en eftermiddags cykeltur, der kan man nå at prøve at smage lidt forskelligt. Jeg tror i realiteten, at man må drikke lige nøjagtigt det samme, når man cykler, som når man kører bil, men jeg har aldrig oplevet at blive pustet i noget som helst, når man cykler derude. Der står ikke nogen betjente og tjekker jer derude i hvert fald. Man kan også vandre landet tyndt, som sagt, eller sejle, om man vil. Vi har også i vores katalog lidt af de her populære vandreture på egen hånd eller med guide. Jeg kan klart anbefale en dag eller to med guide på de her vandreture. Man betaler meget for at få en guide med, men det er en kæmpemæssig gevinst, for de ved jo selvfølgelig alt om den natur, der venter jer derude. Den får I ikke, hvis I vandrer selv. Så har jeg lige de 3-4 sidste billeder her. Det er nogle af de her steder, hvor jeg synes, man lige skal kredse lidt ekstra, måske hvis man har lyst. Paparoa Lodge ligger oppe i Bay of Islands, helt i nord. Vi er bare 10 minutter væk fra hovedturiststrømmen af alle hotellerne, men heroppe der får I super oplevelse og opmærksomhed for de her ansatte. Der er 6 værelser deroppe. Det er værtspar, der driver den. I spiser morgenmad deroppe til højre med udsigt over bugten, og igen, I er bare 10 minutter væk fra Astvalvejen. Så et par dage deroppe måske, der glemmer man alt om verden omkring sig og nyder bare at være sådan et super intenst og interessant sted i New Zealand. Skal der lidt ekstra romantik på, jamen så har vi en vingård, som jeg også havde et billede af tidligere. Søen er hjerteformet, man sejler rundt på dernede, når man leger sådan en robåd, så det bliver ikke bedre. Og endelig så har vi selvfølgelig også kontakterne på de steder, hvor at man fejrer en helt særlig begivenhed. Man kan kun sejle ud til Bay of Many Coves deroppe, og der er trætopsvillager et par steder også. Så det er de steder, ja, man bor en enkelt nat oftest, fordi de koster en hel del mere end et standardhotel. Men vi kan klare alt fra standardhoteller og så op til det bedste af det absolut allerbedste, der findes. Slutlig vil jeg lige nævne, at vi også har rundrejser med dansk rejseleder. Som sagt, kom over og tag en snak med os derovre. Vi har endda også en tur, 3 afgange faktisk, til den kommende sæson, der kombinerer New Zealand og Australien med dansk rejseleder. Og ellers, som sagt, så har vi de tilbud her. De 2 januar-afgange, jeg lige har reklameret for, dem har jeg indtil 1. november, så skal vi frigive pladserne. Så skal man afsted i januar, skal man afsted på sæsonens, messens bedste tilbud, så har I altså lige nøjagtigt 12 dage til at tage en snak med os og få lagt en tur på plads. Tak fordi I kom, og vi ses på 101. Tak.